Kronprinsesse Mary imponerede atter engang med sin elegante stil, da hun deltog i dåben af kronprinsesse Victoria og prins Daniels søn, prins Oscar, der foregik i Slotskirken i Stockholm. Den lyse og sommerlige kjole fra Max Mara, sat sammen med en chic hat designet af danske Susanne Juhl, fik kronprinsessen til at stråle ved den norske kronprins side. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.